Når Metallica om et øjeblik indtager Roskilde Festivalen, er det 22 år siden, at Lars Ulrich samlede bandet. Trommeslageren, der ikke kunne spille trommer, havde ingen intentioner om at gemme sig på bagerste række. Helt fra starten blev han bandets visionære midtpunkt og ansigt udadtil. En plads i rampelyset, som de seneste år har tæret voldsomt på tennisdrengen fra Hellerup, der blev Danmarks største rockstjerne nogensinde. Jeg har aldrig været i en anden gruppe end Metallica, og jeg begyndte at slå på trommen omkring en halv time før jeg begyndte Metallica, så der lå ikke mange evner der. Jeg vil næsten sige, at han var på øvestadiet, da jeg mødte ham første gang. Han havde selvfølgelig en masse energi og sådan noget, men altså, han var ikke nogen fantastisk tight trommeslager. Goddag. Lars, hej. Hvad så? Så? Hvad skal vi nu? Okay. Og lave live radio? Der stod nogle af de der Cola Lights dernede. Må jeg ikke lige snuppe en til af dem? Kører du med hovedtelefoner? Ja. Prøv at tage på og høre, hvordan level er. Og så skal jeg jo simpelthen byde velkommen til en landsmand. Velkommen, Lars Ulrich. Ja, tak. Som jo til daglig er trommeslager i Metallica. Ja, hvad fanden er det? 5,5 minuts super heavy Metallica anno 2003. Kører kl. 11 og 11:15 og 22 år inde i Metallica, og vi gider ikke. Og at det kører på det der fuldstændige amok-stadie. 3 minutter tilbage og 11:20 Jyllandsposten, og lige ned til noget live, det ene og det andet. Og Stig Mikkelsen. Ja. På trøjen, så må du hive. Torben Ulrich server, han går til nettet, returnerer 1, 2. Allerede som helt lille rejser Lars Ulrich rundt på den internationale tennistur med sin far, 18 gange Danmarksmester i tennis, Torben Ulrich. Og som 16-årig får han plads på en high school i Florida. Han brugte utrolig meget tid på at finde ud af, hvor hans grænser gik. Og efter han havde været på high school i USA, så gik han på Nick Bollettieri's, som er full-blown tennis. Det er flere timer tennis hver dag, og det er det bedste sted, man kan være overhovedet. Og det tror jeg, han gjorde for at finde ud af, om det virkelig var det, han kunne eller ville. Og det var så nok også det, der skulle til for, at han tog beslutningen. Der var ikke nok naturtalent, og jeg gad ikke, og jeg var ikke disciplineret nok til at, ligesom, at give det den tid, som det skulle bruges. Lars flytter fra Florida til Californien. Med sig i bagagen har han stadig sin tennisketcher, men også erkendelsen af, at den ikke er hans fremtid. Musikken havde altid ligget som hobby. Musikken havde ligget som det sted, jeg tog hen og gemte mig væk fra tennisen. Ikke? Altså, det var mit store escape. Det var der, jeg ligesom hangede out, når det var væk fra alt presset med tennisen og alt det der lort. Ikke? En aften i Hollywood oplever Lars en koncert med bandet Yesterday and Today. Den sidste rest af tvivl bliver fjernet. Alle dem, der var der, havde det pisseskæg. Og druk og damer og virkelig, ikke? Og der var 100-200 mennesker, ikke? Og jeg kan huske, at jeg kørte hjem derfra, jeg tænkte, at selv på det niveau, hvor de var, det var ikke noget niveau, vel? Men virkede som om, der var meget mere en spilleglæde. Og jeg tænkte, at hvis man lå nede i 14. division, så var det meget skækkere at ligge i 14. division i musikbranchen end i tennisafdelingen. Så der begyndte jeg så langsomt at bevæge mig over i musikretningen. Hvor langt væk er jeg fra en kold grøn tumor? Okay, can somebody get me a fucking beer? Hej. Hvordan går det? Ej, der står en kold grøn tumor der. Hvad så?
Gang i den. Sidder her, hygger jer. Cool. Men det er kraftigt også længe siden, jeg har været over. Ja, nu må det jo snart blive til noget. Det gør det også om 3 uger. 99, mand. Ja, Roskilde sidste gang, ja. Hvordan har I det? Hvad så? Der kommer noget Metallica DVD her, tror jeg. I start 80'erne var den amerikanske heavy metal scene domineret af vindblæst pudelhundehår, tung makeup og glimmer. Men Lars Ulrich har noget andet i tankerne. For ham er det den noget hårde og mere fanden i voldske engelske heavy metal, der er interessant. Og i den jævnaldrende sanger og guitarist James Hetfield finder han en forbundsfælle. You know, he's a go-getter kind of guy, and that's what I saw in him in the early days. He knew more things than I did about music. We answered the ad in the newspaper, and he got the place together. He found the rehearsal studio. He paid for it. First too, it's like you have to do all of it almost. Den musiske samhørighed imellem James Hetfield og Lars Ulrich blev grundstenen i Metallica og kom til at udgøre den kreative kerne i bandet igennem mere end 20 år. Men venskabet skulle vise sig skrøbeligt og meget turbulent. Forholdet blev på én gang bandets drive og sårbarhed. Det, der startede som hårdslående tidsfordriv i øvelokalet, bliver hurtigt til alvor. Bandet stjæler en bil, kører til New York og indspiller debutalbummet Kill 'Em All. Med det i baglommen drager de på deres første europæiske turné. Vi har bestemt, at det meste af foråret 1984 skulle spenderes i Europa med at turnere så meget som muligt, og for at få spredt turnéerne ud så godt som vi kunne, bestemte vi os til at indspille vores anden LP her i Europa, mens vi var her. Og så gik vi på jagt efter det bedste studie for os til at indspille i, og endte så op her i Sweet Silence, fordi vi har blandt andet hørt de 2 Rainbow-LP'er, der var blevet indspillet her, og Flemming Rasmussen, som ingeniørede de 2 LP'er, vi vil virkelig gerne arbejde med. Og så endte vi faktisk her i Sweet Silence. Det går virkelig godt med indspilling, og vi er virkelig tilfredse med det. Sweet Silence-studiet eksisterer stadig i dag, knap 20 år efter. Og bag mixerpulten er det som end også stadig Flemming Rasmussen, der drejer på knapper. Så gik vi simpelthen i gang med at lave trommer. Og det var så en længerevarende proces, fordi det viste sig, at Lars havde ikke sådan overvejet det der med at spille tight. Det vil sige, at der skal være lige langt mellem stortrum og lille trommeslag, når versene kører. Bandet var så tilfredse med forløbet, at de også valgte Flemming Rasmussen og Sweet Silence, da det 3. album, Master of Puppets, skulle indspilles. Albummet blev en milepæl i bandets historie. Det bliver betragtet som en af genrens største klassikere. Men det skulle også blive sidste gang, at bassist Cliff Burton indspillede med Metallica. Efter en koncert i Stockholm kører Metallica i deres turbus mod København, hvor de skal spille dagen efter. Men bussen når aldrig frem. Ud på morgenen mister chaufføren herredømmet over bussen og får ulykker med det sovende band. Cliff Burton vågner aldrig op. Vi drak jo hårdt nok til at begynde med, men så fik den lige tand mere der de næste par måneder efter det. Så hvis der var overhovedet noget med følelser eller sorg, det blev simpelthen druknet i spiritus. Og så fortsatte vi jo så hurtigt,
forserede vi os simpelthen til, at nu skal vi bare videre. Måske vi var bange for, at vi ville sumpe så langt ned, så vi måske ikke ville komme op igen. Så hvis vi bare blev ved, så skulle det nok gå. Bare 3 uger efter begravelsen finder Lars Ulrich og James Hetfield en ny bassist og fortsætter turnéen. Thanks very much, man. We'll see you around. Thank you, good night. Lars Ulrich og James Hetfield håndterer tabet af Cliff Burton på hver deres måde. De glider fra hinanden, James fortsætter med at drikke intensivt, mens Lars begraver sig i arbejdet med Metallica. Efter turnéen skal Metallica i gang med indspillingerne til deres næste plade. Flemming Rasmussen bliver fløjet til Los Angeles for at holde styr på produktionen, og ikke mindst Lars Ulrichs trommer, der stadig volder problemer. Jamen altså, hvis han havde kunnet det der, ikke, så havde vi nok bare en måned i studiet, vil jeg tro. Altså. Men altså, jeg tror også meget, det hænger sammen med, at ambitionsniveauet hele tiden med Metallica har været højere end den tekniske formåen, ikke? På den ene side er det dødkedeligt at sidde og spille trommer. Altså alene, det er simpelthen... Altså, jeg har et studie i huset, eller sådan en øvelokale, der står til at trommer dernede, og altså, jeg går derind sådan hver 3. måned og fjerner spindelvæv. Men når James Hetfield og Kirk Hammett og Rob eller sådan nogen kommer ind med guitarerne, og det bliver så en del af en gruppe, del af et kollektiv, så bliver det fedt. Der er ikke så mange trommeudfordringer. Altså de udfordringer, der ligger foran mig, det er mere stadig mere at komponere og producere, og det er mere med sådan stilarter og alt det der. Det er meget mere interessant til mig. Og så skal mit trommespil skal nok falde på plads ind i alt det. Det skal jeg nok sørge for til sidst, men det er ikke der, det begynder. Det er mere der, det ender. I can't remember anything. Can't tell if this is true or dream. Justice for All bliver det hidtil bedst sælgende Metallica-album, og bandet optager deres første video. På den efterfølgende turné er bandet booket til 2 koncerter på et sted, hvor Lars Ulrich altid har drømt om at spille, men succesen kommer bag på ham. Long Beach Arena på det tidspunkt, det var simpelthen heavy rock. Det var ground zero for alt det der, vi gik og lavede. Og Iron Maiden havde spillet på alt det der 4 aftener på Long Beach Arena og alt det der. Og der stod på turnéplanen, der stod 2 aftener i Long Beach Arena. Og det var december 88, og der spurgte jeg ham, om han virkelig troede, at vi kunne gøre det. Han siger, I'm sure you'll sell both of them out. Da vi så kom til Long Beach Arena der i december 88, der var så 2 udsolgte aftener der. Og det var så nok lige på det tidspunkt, jeg begyndte at sige, okay, det kan op her, det her, det folder sig ud til sådan det små store. Metallica går deres sejrsgang rundt om i verden. Flemming Rasmussen bliver skiftet ud til fordel for den langt mere kommercielle producer Bob Rock, og han får for alvor bandet ud til masserne med pladen Metallica, bedst kendt som The Black Album. The Black Album har til dato solgt 26 millioner eksemplarer. Metallica havde med et fingerknips spillet sig ind i mainstream-rockens absolute superliga.
sagde, at jeg selvfølgelig ville lægge billetter og putte dig på listen. Og det. Jeg har backstage pass og alt muligt. We have 3 more. Det er den gamle mor med til Roskilde, mand. Cool. Ja, hej. Hvordan går det? Er der gang i biksen? Jeg kan skaffe en af vores biler, så kan du kan bare tage en af vores biler selv. Men altså, du er skilt. Hvad så, mester? Hvad så? Nej. Du ser rigtig heavy rock ud. Yeah, so just aim in the direction of what we call backstage. Yeah. Så prøv lige at høre Kent for helvede. Ikke? Næste gang, at der kun Metallica i København, så leverer jeg nogle planer, fordi jeg lover, at jeg ringer. Det kan godt være, at det først bliver et par timer før, men jeg ringer. Okay. Okay, cool. Hej. I really wanted to say hello to this girl. She came and left? Yeah. Should have had the tickets up here. I don't understand why people just don't walk up. Kæmpe succesen med The Black Album fører bandet ud på en 3 år lang og udmattende turné. En hård prøvelse for det i forvejen skrantende forhold imellem Lars Ulrich og James Hetfield. Det har altid været en magtkamp mellem os to i de 20 plus år. Hvis han stod over i det hjørne og stod og holdt hofte over, hvis jeg kom ind gennem den dør, så ville jeg ikke gå over og sige hej til ham, så ville jeg stille mig herover og prøve at holde mit eget hof og se, om jeg kunne holde det kørende bedre over i min hjørne, over i hans hjørne. Why do we write such long fucking songs? Maybe it's just because we want to rule the room. We want to run the show. We want to have all eyes on us. Han skal ikke tro, han kan komme afsted med det hele, ham skide forsangeren der, så nu skal jeg sgu være med og lave lige så mange interviews. And we're the kind of guys that don't want to compromise. When you've got two people that don't want to compromise, it's extremely difficult. My territory is lyrics, and how dare you say anything about them? Or, you know, Lars is arranging the set or the songs, and you can't say anything about that. It's just, it's a fence or a wall that has kept us from each other and experiencing new sounds and new feelings together. Efter The Black Album kaster Metallica sig ud i en række eksperimenter. De klipper deres lange heavy lokker af, smider de stramme jeans og de forvaskede t-shirts. De næste par udgivelser opnår dog aldrig den samme succes som det forjættede sorte album. Behovet for at gå nye veje kulminerer i 2 aftener sammen med popdirigenten Michael Kamen og 50 medlemmer af San Francisco Symfoniorkester. Sig til drengene at komme tilbage og sige hej, ikke? Backstage. Hvis der var nogen af familieholdet derude, der var interesseret i at komme ned til Roskilde i aften, så er I hvert fald inviteret, ikke? Og 8? Jamen selvfølgelig. You got 3 different families. You got the Stein-Ulrich family, you got the Peter Knapp family, and you got the Peter von Boven family. Huh? Is that Mike Tramp? The Napster website is being sued by a rock band, happens to be Metallica, for letting users swap its songs without permission. I foråret år 2000 bliver Lars rodet ind i en affære, som senere gør, at han må stå frem foran det amerikanske senat. Der er et eller andet lille selskab, der hedder Napster. Det kommer noget fra noget, der hedder Napster. Okay. Så må vi efter dem, som vi jo altid gjorde, når der er nogen, der fucker med os. Så fucker vi tilbage med dem.
Singlen I Disappear bliver pludselig spillet på radiostationer overalt i USA, længe før bandet har færdiggjort den i studiet. 3 months ago, when one of our songs was being played on radio stations all across the country before. Og så fordi at jeg er ham der the mouthpiece, så blev jeg ligesom det nye anti-internet ansigt, og det var jo ikke så let, fordi det var jo ikke noget jeg kunne se. Jeg kunne ikke se det kom. Jeg var fuldstændig blind til det, ikke? Napster er et computerprogram, som gratis gør det muligt for alle tilmeldte brugere med en internetforbindelse at dele musik. Selvom masser af kunstnere bliver udsat for hæmningsløs download, er Metallica det første band, der sagsøger Napster. Men da der på daværende tidspunkt ikke findes nogen fortilfælde, er der intet juridisk grundlag for en retssag. Lars Ulrich bliver hasteindkaldt til en høring i det amerikanske senat for at tale sin sag. We should decide what happens to our music, not a company with no rights in our recordings, which has never invested a penny in our music or had anything to do with its creation. The choice has been taken away from us. You know what? Maybe I wouldn't have to whore myself out if you kids didn't steal my music. Whoa. Metallica starter en massiv anti-download-kampagne, som får en stor del af deres fans til at arrangere masseafbrændinger af bandets CD'er. Verdens rigeste heavy metal band er grådige, mener fansene, og retter især deres vrede mod Lars Ulrich, som er kampagnens ansigt. Sharing's only fun when it's not your stuff. It was difficult for him, I know. There was a lot of things he took personally. And after a while, there's only so much of the mask you can wear. It starts to hurt when people on the TV are stomping and smashing your CDs. Det lykkes for Lars Ulrich og Metallica at sætte en stopper for Napster. Folk spørger, om du må være stolt over The Victory og den sejr. Der er ingen skid at være stolt over. Når jeg tænker tilbage på det, så er det som en ond drøm. Det er meget svært at forstå, at det var faktisk en realitet, jeg levede igennem i 6 måneder. This is my hometown. You gotta make it look like we know what we're doing. I don't want to set fire to the place. Hey, friske og gang i. Jeg skal op på scenen om 10 minutter. Okay, held og lykke. Ja, så skal jeg lige Ja. Hey. Okay, jeg skal med ham. Skal du med ham? Yes. Napster-sagen efterfølges af et nyt slag i ansigtet på Lars Ulrich. En dag, midt under indspilningerne til Metallicas helt nye plade, får Lars Ulrich et ubehageligt opkald fra James Hetfield. Og der sagde han så, at han kom ikke i morgen, og han var overhovedet klar til noget som helst. Og så sagde han, at det var ligesom, da han sagde, at ring ikke til mig mere. Jeg ringer næste gang, når jeg er klar til noget, så ringer jeg. Klik. Okay. Så stod jeg der med den der telefon og så dum ude i haven. Arbejdet måtte indstilles på ubestemt tid. James Hetfield havde nemlig fortalt Lars, at hans alkoholforbrug havde vokset sig så langt ud af proportioner, at han havde besluttet sig for at gå på afvænning. Altså lige i det øjeblik var det jo mest raseri og okay, får han en og så videre, men altså et par dage efter det, så bliver det jo, altså det bliver jo til det der med, at man bekymrer sig, altså halvdelen bekymrer sig om, hvordan han har det, og skal han have en kram og så videre, eller den anden halvdel af, hvad fanden er det, han laver. Og det, altså, det gør man ikke i Metallica, og All for One og One for All, og de 4 musketerer, alt det der lort, ikke? Og så sad vi der med skægget i postkassen.
Selv midt i Metallicas værste krise kører magtkampen mellem Lars Ulrich og James Hetfield videre. Det var ikke kun James Hetfield, som havde valget at bryde Metallica op. Det kunne jeg også selv gøre, hvis han nu kom tilbage, og nu skulle vi have 12 numre om rehab-ophold, eller et eller andet i den stil, så kunne jeg også selv vælge at sige, det vil jeg kraftedeme ikke være med til, så nu skrider jeg. Efter 5 måneder kommer en afvædnet James Hetfield tilbage. Bandet fortalte alvorligt ud om de mange indbyrdes stridigheder, mens den nye plade, St. Anger, tager form. Det løsnede det hele, og vi fik alle de der åndssvage magtkampe og alle de der slagsmål og alle de der kreative kontrol issues og alle de der ting, som vi havde gået og ligesom slås med gennem alle år. It says, dagen før dagen, the day before the day. Metallica's lead singer James Hetfield is in the with his 2 bodyguards. And the picture in the middle is Metallica new bass player Lars Ulrich. Yeah. That's awesome. Og mange rundt om os, specielt vores managers og så videre, som begyndte at blive lidt småbekymrede om at hvis mig og James pludselig havde et godt forhold, og nu skulle vi kysse og kramme og kunne finde ud af det, at der ikke var alle det der tensions og så videre, om det ligesom ville spille en rolle i hvordan den kreative afdeling af Metallica ville se ud, og hvordan kan man lave en ordentlig heavy rock plade i år 2002, hvis man godt kan finde ud af det sammen. St. Anger udkommer kort før koncerten på Roskilde. Jeg så I krammede lige inden koncerten. Havde I gjort det for 5 år siden? Nej. Det er helt nyt. Der havde vi nok ikke engang sagt goddag til hinanden. Du ved, sådan, what's up? Jeg har nogensinde været på en Europaturné, hvor jeg har haft det så skægt som den sidste måned her. Og det sad vi for et par dage siden, og alle sammen kom til den samme konklusion. Så hvis man kan gøre det i det 23. år, så ser fremtiden jo ikke dårlig ud.